Vi er på vej fra Lakselv, og vores mål det er Rusenæs. Og nu er det altså begyndt at fyge og sne for alvor og blæse. Så og klokken den er 3 om eftermiddagen. Og vi mangler 37 km til Rusenæs camping, hvor de har lovet at komme og lukke op, så vi kan holde der i nat. Og så mangler vi kun 127 km til Nordkap. Men må vi se, om Nordkap er lukket i morgen, om det blæser så meget stormer, som de har lovet, så vi ikke kan have campingvogn med, og vi må lade den blive der. Men det afgør vejrguderne i morgen. Nu skal vi lige først og fremmest til Rusenæs camping, inden det bliver helt mørkt, håber vi. Så kører vi igen her, og vi lige prøver at holde fast i nogle punkter og sige, hvor er vejen. Det er Mads, der kører, og jeg sidder og spejder og hjælper med at kigge efter, specielt også når der kommer modkørende og kanter, og nogle gange kan man ikke se rigtigt, hvor sneen starter og slutter. Så det er spændende. Man sidder ikke og døser ind.